Prøv nu at se her. Prøv nu. Kom lige op. Og så skal der altså stille ind her. Så skal du holde øje med den. Ikke? Fik du fat i den? Altså her, sådan der. Ikke? Så skal du holde øje med den her. Ikke? Og sådan her. Prøv nu så at se med det.